Hej så folkens, og velkommen til. Denne video i dag er en fitness Q&A. Sidst jeg lavede den, der blev den ikke lagt op, fordi den var 18 minutter uredigeret. Og det magter jeg simpelthen ikke at redigere, og det er også grunden til, at den er så forsinket. Lige inden jeg går i gang med at få svar på de her spørgsmål, så skal jeg lige nævne nogle ting. Jeg er ikke en decideret personlig træner til jer, eller man kan sige. Jeg giver jer mine råd, og det jeg har lært på vejen. Jeg er jo ikke en professionel træner og ved alt. Der er sådan nogle ting, som hvis jeg siger noget, som ikke passer, så er det værd med at tage det til jer. Men jeg giver jer de råd, som jeg ved af. Når det er sagt, så synes jeg godt, vi kan komme i gang. Nadja.Skovgaard spørger: tager du noget, for dine muskler vokser hurtigere eller noget lignende? Og nej, eller jo. Man kan ikke rigtig sige sådan, ja nej. Det ligger lidt midt imellem. Jeg har noget, der er godt for muskelmassen, og det er, nu har jeg så taget mærket af, det er måske lidt dumt, men jeg har den her bad boy. Det er Maxim proteinpulver. Jeg fik det til 75 kroner nede i Rema 1000. Det er derfor jeg købte den. Jeg plejer normalt at bruge Bodylab, men det blev den her. Så den har jeg købt. Og så har jeg også noget andet. Jeg henter lige hurtigt. Sidst men ikke mindst, så har jeg den her. Og det er kreatin. Det kan man så sige er en slags muskeløgende produkt. Det giver i hvert fald en følelse af, at du løfter mere, eller man kan sige, det er videnskabeligt bevis. Men jeg kan lige læse højt, hvad det gør, hvis til jer som ikke ved det. Der står her: Nutrimino kreatin øger din fysiske præstation i forbindelse med kortvarig højt intensiv træning. Den øgede præstation giver samtidig de muskler bedre mulighed for at vokse og blive stærkere. Effekten er videnskabeligt dokumenteret og er først i forbindelse med eksplosiv træning som flex, styrketræning, sportsgrene med hurtige dynamiske bevægelser, såsom fodbold, håndbold osv. Kreatin findes naturligt i musklerne i form af kreatinfosfat, der bruges som energiforsyning i musklerne. Man kan godt sige, at det er et muskeløgende produkt, men det tager jeg i hvert fald. Lærke Læsø spørger: er dit mål at ligne en bodybuilder? Fik som Jeff Seid. Jeff Seid er klart en kæmpe motivation. Det er nogenlunde sådan der, som jeg tror, at de fleste, der træner, de gerne vil se ud. Nogle har nogle andre holdninger, nogle vil gerne have deres egne mål om, og ved hvordan de skal se ud selv. Men et mål, som det er lige nu, så er det klart Jeff Seid. Sofie Holmgaard spørger: går du ikke også i skole, og hvordan har du tid til al den træning? Jeg går ikke i skole lige nu. Jeg har et år fri, fordi jeg er ADHD, så har jeg brug for det. Så nej, jeg går ikke i skole, og det er også grunden til, at jeg har så meget tid. Jim PS spørger: hvor gammel var du første gang, du trænede i et fitnesscenter? Jeg tror faktisk første gang, der var 14, og det var oppe i Fitness World. Jeg har fået en underskrift fra min far, jeg godt måtte, selvom man skal være 15, men jeg måtte godt, fordi jeg trænede elitesport dengang til udspring. Men for alvor, der var det sådan, for alvor gik i gang, det var faktisk efter sommerferien. Den er sommerferie. Lupin spørger: hvad træner du mest af kroppen? Lige pt. Er det mit bryst. Og grunden til at jeg træner pt. Mit bryst er fordi, da jeg gik til udspring, der var det jo ben hele tiden. Det er klart, når man står og springer på en vippe, så træner man ben rigtig meget. Og det gør man så i 2,5 timer hver dag. Så det var klart, at jeg var langt stærkere i mine ben, end jeg var for eksempel på mit bryst, for det træner jeg nemlig aldrig. Jeg træner sådan som det er lige nu, mest bryst og skuldre. Jeg ved ikke helt, hvordan man kan sige det, men det er i hvert fald det, jeg træner allermest. Men jeg træner jo ligesom alle muskelgrupper, så nu ved jeg ikke, hvordan fuck man siger det her, men Omedafe, eller et eller andet pis. Han spørger: hvad er din motivation og gode tips til en bedre kost? Eventuelt, hvordan stopper du med junkfood? Jeg kan godt være helt ærlig og sige fra bunden af, at dengang jeg startede i 9. klasse, og selvfølgelig gik 9. hele år, der spiste jeg på en typisk dag, nu kan jeg lige på ramse op. Starter med en halv liter cola, så spiste jeg typisk set 2 Snickers, så spiste jeg lige lidt fryspizza, eller toasts fra Rema 1000, Steve Holberg, rigtig mange kalorier og alt muligt lort i, og så kan jeg godt købe lidt drikke til, det vil sige en liter kakao. Og så på vej til træning, så kan jeg godt finde på at spise, altså på vej til gymnastik, så spiser jeg måske, jeg drak måske en Monster, og så spiste nogle croissanter til eller et eller andet. Jeg spiste rigtig usundt. Den måde jeg stoppede på, det var fra den ene dag til den anden. Jeg var sådan der, jeg var blevet træt af det. Til sidst så havde jeg bare ikke lyst. Til sidst var jeg nærmest blevet afhængig af alt den sukkerindtag og alt det sukkerrush jeg fik. Så det der fik mig til det var bare, jeg simpelthen blev træt af det, og jeg havde simpelthen bare ikke lyst til det mere. Jeg tænkte bare, hvad med det indre, hvordan ser det ud? Det må ligne lort. Så jeg tog en beslutning om, at nu er det nu, jeg skal stoppe. Så det gør jeg. Jeg skal bare gå videre til et andet spørgsmål. Ditte Kimemal spørger: hvor meget vil du mene af en pige skulle træne? Og for at være helt ærlig i den her sag her, ikke? Så synes jeg, når hun skal træne hver dag. Hver eneste dag. Ligesom mig. Nogle gange tager man lige ofte, ikke? Men det kunne i hvert fald være meget lækkert, hvis en pige trænede hver dag. Og træner måske 2 gange på en dag, ligesom jeg også selv gør. Altså det vil jeg i hvert fald synes, så det er ligesom det. Kia Møller spørger: har du godt råd til at blive motiveret, til at blive bedre motiveret? Ja, det har jeg vel på nogle punkter.
nu siger jeg det fra min egen vinkel. Da jeg startede med at træne, jeg ved ikke, om jeg har sagt det til i videoen, men anyway, da jeg startede med at træne, sådan noget, hvor jeg skulle opbygge muskler, så var det, at jeg startede med at kigge mig selv i spejlet for det første, og tænkte ligesom, hvordan vil jeg se ud, og hvordan kommer jeg i gang? Det første jeg tænkte, da jeg ligesom kom i gang med det, med at tænke, hvordan kommer jeg i gang selv, det var, at jeg gik ind på YouTube, og så jeg nogen, der trænede hver dag, stort set. Det har jeg så gjort i, 3 uger eller sådan noget, hvor jeg bare ikke er kommet i gang. Men lige pludselig så var der noget i mig, der bare sagde, nu er det nu. Nu går jeg i gang. Så jeg købte mig, for at holde mig selv motiveret, for det skal være løgn også, så købte jeg en shaker og noget proteinpulver, og så tænkte jeg, nu har jeg også tingene, det er så tingene dengang, og så går jeg ellers bare op i fitten og begynder at træne, og ser nogle videoer om, hvordan man eventuelt kan træne, og så lærer jeg lidt selv. Det er ligesom det, der fik mig til at motivere mig, og lige nu, det der holder mig i gang, det er min blog. Den holder mig for eksempel i gang, fordi jeg tænker, jeg er nødt til at poste noget hver dag, så det vil sige, at jeg skal altid være i fitten hver dag. Så det er ligesom det, der holder mig i gang. Anders HV10 spørger, hvor mange gange om ugen træner du hver muskelgruppe? Jeg holder mig til, at det er 3 gange om ugen, jeg kører ben, 3 gange om ugen, jeg kører bryst, 2 gange om ugen, jeg kører ben, og så vil jeg også gerne have 2 gange om ugen, hvor jeg kører ryg. Og så har jeg også cirka 1-2 gange mave. Og det er sådan, jeg gør. Jeg mixer det lidt sådan nogle gange, hvad jeg føler for. Hvis jeg nu er rigtig øm i min ryg af en underlig årsag, så kører jeg ikke ryg den dag. Så må jeg lige slappe af i ryggen, så må jeg køre noget andet. Så det er sådan det, jeg gør. Men jeg håber, at det her det var svar på jeres spørgsmål. Det er igen en 18 minutter lang video, men jeg skal lige redigere den ned til at være omkring 10 minutter max. Så jeg siger tak, det gør med, og jeg håber, I kan bruge det her råd til nogle ting. Det håber jeg da i hvert fald, ellers så spilder tid for mig. Og så vi ses, og nu skal jeg et eller andet slappe af. Nu skal jeg have noget kylling, og skal op og træne senere. Så vi ses, og ha' det godt.